Det næste NP-fuldstændige problem, vi skal se, det er et problem om knudeoverdækning, og det problem kaldes for vertex cover. Og det er også et problem for grafteori, som sagt. Og hvad handler det om? Jo, det handler om knudeoverdækning og ikke-orienterede grafer. Hvad er en knudeoverdækning? Jo, lad os se, vi har en graf. Knuder V, kanter E. Lad det være en ikke-orienteret graf. En knudeoverdækning af G. Jamen det er en mængde U, som er en delmængde af V, således at enhver kant V1, V2 i E, jamen den har, at enten så lægger vi 1 i U, eller også så lægger vi 2 i U, eller eventuelt begge dele. Lad os lige se et eksempel på en graf med en knudeoverdækning. Her er en lille orienteret graf. Og en knudeoverdækning, det er så en delmængde af knuderne, som tilsammen dækker kanterne i den forstand, at hver eneste kant i den her graf skal have et endepunkt i knudeoverdækningen. Og hvis jeg vælger den her knude her, og den her knude her, og den her knude her, så kan jeg se, at enhver kant har en ende, eller måske endda i nogle tilfælde begge ender, i knudeoverdækningen. Den her kant, det er den her. Den her har begge endepunkter i knudeoverdækningen. Den her har i hvert fald det ene punkt. Den her har den ene knude i knudeoverdækningen. Den her har den ene ende i knudeoverdækningen. Og den her har den ene ende i knudeoverdækningen. Så jo, det her det er en knudeoverdækning. Af størrelse 3. Og vertex cover problemet det er så det her. Giv en graf og et tal, naturligt tal k, hvor G er en ikke-orienteret graf. Gælder det så, at G har en knudeoverdækning af størrelse K. Og det er måske ikke så overraskende resultat, givet alt, hvad jeg har forvarslet, det er, at vertex cover. Nå ja, er NP fuldstændigt. For at vise det, så skal jeg vise to ting. Det første, jeg skal vise, det er, at vertex cover, det ligger i NP. Her kommer en polynomialtids non-deterministisk maskine, der afgør vertex cover. Det er en maskine, der siger på input g,k vælg non-deterministisk k forskellige knuder. G, og kald denne mængde U. Og når jeg så har valgt mit bud på en knudeoverdækning, så kontroller, at alle kanter, de har et endepunkt i U.
Hvis ja, accepter. Ellers afvis. Og hvad er tidskompleksiteten af den her maskine? Lad os lige prøve at se. Hvis nu at n, det er størrelsen af vores graf, antallet af knuder plus antallet af kanter. Jamen, hvor lang tid tager det her så? Jamen, at vælge k forskellige knuder, det kan højst tage størrelsesordenen af k. Det er jo UN, fordi der også skal være n knuder at vælge. Og så kontrollerer jeg, at alle knuder har et endepunkt i U. Jamen, så går jeg alle kanter igen. Det kan jeg gøre i UN skridt. Så det her, det giver alt i alt UN skridt. Så det er helt klart polynomielt i grafens størrelse. Der er jo vældig mange problemer i NP, der har non-deterministisk polynomielle afgører, der kører på den her form. Gæt et bud på en løsning. Tjek, det er en løsning. Det andet, vi så skal vise, det er, at der findes et velkendt NP-fuldstændigt problem, som polynomielt reduceres til vertex cover. Og der vælger jeg at vise, at 3-sat polynomielt reducerer til vertex cover. Og det, jeg så skal gøre, det er, at det viser, at vi ud fra en formel phi kan lave en graf G og finde også et tal K, sådan at phi er affyldelig, hvis og kun hvis G har en knudeoverdækning. Af størrelse k. Og vi skal selvfølgelig også vise, at g, k kan laves i polynomial tid. Så lad os gøre det. Og ligesom før, så tror jeg, det kan være en god idé at tage udgangspunkt i et lille eksempel. Og det jeg gør, det er, at jeg vælger phi til at være x eller y eller ikke sæt, og ikke x eller y eller ikke sæt, og x eller ikke y eller sæt. Den her formel, den er da i hvert fald opfyldelig, fordi jeg kan bare vælge x til at være sand, og y til at være sand, og z til at være sand. Så bliver alle tre klausuler hver for sig sand. Men det er bare en sidebemærkning lige nu. Det jeg vil gøre, det er, at jeg vil vise, hvordan jeg alene ud fra phi kan lave mig en graf. Og den her graf, jeg vil lave mig, den er en graf, hvor der for hver literal, der skal være to knuder. Her er knuderne for x. Her er knuderne for y. Og her er knuderne for z. Og så skal der, og det var for hver literal, så skal der for hver klausul, så skal der være tre knuder. En for hver literal i klausulen. Sådan. Sådan. Og ja. Lad os se. Det her, det er så x-knuden. Den ene hedder x, den anden hedder ikke x. Den her hedder y, den her den hedder ikke y. Den her den hedder z, og den her hedder ikke z. Yep. Hernede, der skal det her hedde x, y og ikke z. Det er altså den første klausul i phi.
Den næste skal hedde ikke X, Y og ikke Z. Og den sidste skal hedde X, ikke Y og Z. Og det jeg så gør, det er, at kanterne, der er to slags kanter i virkeligheden. Der er kanter inden for en af de her små grafer. Sådan der. Alle knuder forbundet hinanden i hver de små grafer her. Og så, den bliver ikke så pæn, sådan der. Inden for hver de her små grafer skal der være en kant. Ja, og så skal der være kanter fra oven og ned. Og det jeg gør, det er, at jeg laver for hver knude fra oven, der skal der være en kant til den tilsvarende knude for neden. Så her fra x skal der være en kant til x. Der skal være en kant til x herover. Og fra ikke x, der skal der være en kant hertil. Og fra y, der skal der være en kant hertil. Og fra y skal der også være en kant hertil. Og fra ikke y, ja, der skal være en kant hertil. Og fra z, der skal være en kant hertil. Fra ikke z skal der være hertil. Og hertil. Så skulle alle kanter være der. Og hvis nu jeg lader c være antal klausuler. Og v, det er antal variabler. Jamen så gælder det faktisk, at phi er opfyldelig. Hvis og kun hvis den graf, vi har konstrueret, den har en knudeoverdækning. Af størrelse. C plus 2. V. Lad os prøve at tage fat i den graf, vi havde før, for at se, at det faktisk er tilfældet, fordi den formel, vi havde fat i før, den var opfyldelig, og det var ud fra den, vi lavede en graf. Lad os prøve at se, hvordan kan jeg lave sådan en knudeoverdækning? Jo, det jeg gør, det er, at jeg udvælger til min knudeoverdækning de knuder op på oven, som svarer til de literaler, som er sand, x er sand, y er sand, z er sand, så jeg tager literalerne x, y og z, de skal være med i knudeoverdækningen. Og så tager jeg, nede for neden, så tager jeg de knuder, som ikke bliver ramt af en af de sande literaler. Det her kunne være y. Det kunne være ikke z. Her kunne det være ikke x, og her kunne det være ikke z. Og her kunne det være ikke y, og her kunne det være z. Så kan jeg se, at med det valg, så får jeg faktisk lavet mig en knudeoverdækning. Det her, det er en knudeoverdækning. Mm-hmm. Og hvis knudeoverdækningen så har den størrelse, 3 gange antallet af klausuler plus 2 gange antallet af variabler, så kan der kun være 2 knuder hernede, som bliver fanget. Og hvis jeg valgte den, som min literal pegede på, så ville der være en kant hernede, som ikke blev peget på. Og det ville ikke være så godt. Og derfor så skal jeg vælge de 2 knuder ned i min lille trekant, som ikke blev peget på af en literalen foroven. Og på den måde så kan jeg se, at den literal, som bliver peget på, den sætter jeg til sand. Så bliver der en sand literal i hver enkelt. Det er nemlig den, der bliver peget på. Så i hver klausul vil der være en literal, der bliver sand. Så jeg påstår, at det her, det gælder. Og det her resonemang, det er uafhængigt af den graf, jeg kiggede på. Det er alene konstruktionen. Det hænger på, så faktisk så
en helt generel strategi, jeg har til at kunne vise, at hvis jeg laver ud fra en formel på 3CNF en graf, så vil den opfylde det her. Det eneste udstående, vi har nu, det er at finde ud af, hvor lang tid tager det. At bygge den her graf. Og det vi skal gøre, det er, at først så skal vi skal først lave knuderne. Og det tager, ja, hvor lang tid tager det? Lad os nu sige, at n er længden af vores formel. Jamen, så skal vi gå vores formel igen fra venstre mod højre. Og se, hvad for nogle variabler, der dukker op. Så først, så går vi vores formel igen fra venstre mod højre. Det tager O og N skridt og lave knuden, fordi hver eneste gang, jeg ser en klausul, jamen så laver jeg en knude for hver litteral i klausulen, og hvis litteralen ikke allerede var nævnt, eller variablen ikke var nævnt, så laver jeg to knuder. Dernæst, så laver jeg kanterne, og der skal jeg læse formlen igen. Det tager også stor overindskridt. Så i alt, så tager det stor overindskridt. Så jeg påstår, at den her G kan jeg konstruere i polynomiel tid. Så jeg har nu vist, hvordan jeg i polynomiel tid ud fra phi kan lave en G, og vi kan også finde et K. Det var 2 gange antallet af klausuler. Undskyld. 3 gange antallet, det var 3 gange antallet af klausuler plus 2 gange antallet af variabler, således at phi er opfyldelig, hvis g har en knudeoverdækning af størrelse k. Og g kan laves i polynomiel tid. Og de to ting sammen siger, at vi har en reduktion, som er trofast og beregnbar i polynomiel tid. Det vil sige, at 3-sat polynomiel reducerer til vertex cover, og det var det, vi gerne ville have. Så hermed slutter vores bevis.